Nå, Niels, status i Coronaland. Det er første gang, vi laver et Skype-interview. Har du gjort det før? Nej, det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Jeg vil så til gengæld sige, at jeg har de sidste uger brugt Skype og det her, der hedder Teams, som også er sådan en mødefacilitet på nettet, voldsomt meget mere, end jeg tidligere har gjort. Så det er nogle gode faciliteter, når nu man ikke kan mødes så meget direkte. Niels, kan du prøve at sætte nogle ord på, hvordan du har oplevet hele den her coronakrise, som jo berører os alle sammen? Hvordan har det været set fra din stol? Jamen, det har jo først og fremmest været fuldstændig surrealistisk. Meget mærkeligt, synes jeg, fordi man går jo, altså det er jo noget, der er sket nærmest hen over natten. Altså det er i hvert fald gået meget, meget stærkt, hvor vi for en måned siden havde en fuldstændig normal hverdag. Stod op om morgenen og gik på job og spillede kampe i weekenden. Så er det fuldstændig faldet bort. Og så kan man sige, fokus rundt omkring, og det er jo helt naturligt, der er jo lige pludselig på alt det, der sker rundt omkring, og den her udvikling i den her frygtelige sygdom, som jo som ved at lægge samfundet ned rundt omkring i verden, det følger man selvfølgelig meget med i. Så det optager jo en ekstremt meget, hvad det er, der foregår, og det er ikke, man bliver ikke i godt humør af det. Det må man være ærlig at sige. Så det er en fuldstændig omvæltning af ens hverdag, og også selvfølgelig af ens fokus. Altså, det må vi også være ærlige at sige. Det kan godt være lidt sværere at fokusere på sådan lige her og nu tingene, når der sker så mange ting, som også er vigtige at følge med i. Det gik jo faktisk stærkt i Brøndby, for Brøndby var et af de første steder, som så i Danmark, der blev ramt af det her med Thomas Kahlenberg. Kan du huske tilbage på, hvordan du oplevede hele den situation, og det, at det lige pludselig kom så tæt på så hurtigt? Jamen, det var også meget mærkeligt, fordi jeg kan huske, at jeg bliver jo informeret om det, fordi at CV pludselig ringer til mig en eller anden aften, og så siger han til mig, vi har nogen af vores stab og vores spillere, der bliver sat i karantæne, siger han så. Så tænker jeg bare, nej, altså hvad er nu det, der er sket? Og så orienterer man, at han er så om den her situation med Kahlenberg, der har været ude, og så har mødt nogen, både en enkelt spiller, ikke? Det var Joel, og så en del af medlemmerne fra staben. Så der kom det lige pludselig meget, meget, på meget, meget kort tid kom det jo rigtig, rigtig tæt på os. Og det var der, det sådan for alvor gik op for en af det her. Det er jo ikke bare noget, der sker alle mulige andre steder. Det sker også i Danmark, og det sker meget tæt på os. Så det var egentlig en lidt voldsom oplevelse. Man kan så sige, heldigvis så var der jo ikke nogen af vores spillere, der endte med at være smittet 7-9-13, og heller ikke i staben. Så på den måde så måtte de jo i 14 dages karantæne, og det fik selvfølgelig også en betydning for, hvordan vi kunne køre de næste uger, men altså, det fik vi da klaret. Det var det vel nærmest det mindste problem af det, trods alt. Ja, men det er hårdt at være i karantæne, kan jeg sige. Vi røg også ind efter Kalmberg, så Ja, okay, ja. det Men er. jeg talte lidt med selvfølgelig med Reto og de andre, der var i karantæne undervejs, så det var ikke, ja, det tror jeg da også, det var da også specielt for dem og lidt hårdt for dem, kan man sige, og ikke være uden for en dør faktisk i 14 dage. Det er jo ikke noget, man er vant til. Nej. Og vi har jo trods alt stadigvæk vores bevægelsesfrihed i Danmark. Men I går ikke på arbejde, som I plejer. Du siger, at du er meget på Teams og Hangouts og hvad det hedder, alle de her mødeplatforme online. Hvordan kan en almindelig arbejdsdag se ud for dig lige nu? Jamen altså, de varierer faktisk stadigvæk noget. Altså lige i dag har jeg for eksempel været en del i klubben og haft lidt møder med både CV og faktisk også med spillerrådet, hvor vi snakker om nogle ting. Men ellers vil jeg sige, en typisk hverdag er jo, hvor jeg står op nogenlunde til normal tid, og så har jeg typisk det første Skype-møde sådan omkring 9:30, og det kan være med en spiller, det kan være med en gruppe af spillere, det kan også være med staben, hvor vi har sat en masse nye ting i gang, som gerne skulle lede fremad og gøre os bedre på den lange bane selvfølgelig. Så bruger jeg en del tid på også i løbet af sådan en dag at se noget fodbold. Både se nogle af vores egne kampe en gang ekstra, for at se, hvad jeg kan lære af det, men også hente inspiration udefra. Til de ting, altså der er nogle klubber rundt omkring i Europa, som inspirerer os, og som gør nogle af de ting, vi gerne vil gøre, og måske gør dem bedre, end vi gør lige nu.
Så det sidder vi også og bruger en del tid på. Og så kan der være enkelte... Jeg spørger lidt ind til, hvilke klubber det kan være. Undskyld, jeg afbryder. Lige nu sidder vi og kigger på Atalanta i Italien, som spiller det samme system, et 3-5-2-system som os, men som har nogle altså scorer ekstremt mange mål og har en meget aggressiv spillestil. Og der er nogle ting der, som vi synes er interessante, så det sidder vi og kigger på. Så det er meget, kan man sige, en kombination af Skype-møder og Teams-møder og så at se en masse fodbold og prøve at bruge den her tid til at lade sig inspirere, sådan at når vi skal i gang igen, så har man nye idéer og nye tanker og få et nyt indblik i tingene. Er det sådan, at du er i daglig kontakt med trænerteamet, og hvad med spillerne? Er det sådan lidt, hvis de rækker ud efter dig, eller har I sådan et schema over, at I skal tale sammen på nogle specifikke tidspunkter? Nej, vi har ikke et fast schema, men jeg har typisk fat i dem hver enkelt, i hvert fald en gang om ugen, og nogle af dem flere gange om ugen. Og så har vi møder i staben, altså den del af staben, som ikke er sendt hjem. Og det har vi, nogle gange kan det være flere gange om dagen. Vi har sådan faste stabsmøder, hvor alle deltager, hvor vi gør status et par gange om ugen, nogle gange tre gange om ugen. Og så kan det være, at jeg har en særskilt seance med Jesper, eller med Martin, eller med Jimmy, hvis der er noget, der lige vedrører dem. Men vi har en struktur på vores stabsmøder, kan man sige. Og så bliver det sådan lidt mere individuelt. Vi har gjort det, at hele truppen, alle spillerne i truppen har fået tilegnet sig en, eller fået tilknyttet en træner. Altså enten har jeg dem, eller så har Martin dem, eller Jesper. Og Claus har så keeperne, og så har vi ligesom ansvaret for den gruppe af spillere at følge op på deres træningsprogrammer og sørge for at give dem noget feedback. Og så har vi jo Aaron, som vores fysiske træner, som også har rigtig meget fat i spillerne, fordi meget af det, de laver lige nu, er jo deres fysiske programmer, fordi vi ikke kan træne med dem fælles, så det bliver meget med løb og sådan nogle ting, og der er det jo Aaron, der laver programmerne til spillerne, så han sender ugentlige programmer ud til dem. Der er jo begyndt at blive diskuteret lidt i pressen, hvad skal der ske med turneringerne? Det bliver også drøftet på livet løs i de respektive turneringer i verden, og den belgiske turnering er blevet afblæst, og hvor de bare har taget den nuværende stilling. Får I sådan nogle løbende updates på, hvad for nogle drøftelser man gør sig i divisionsforeningen, eller er I slet ikke inde over det? Jo, det er vi jo. Altså i den forstand, det er jo CV, som deltager i de møder, der er i divisionsforeningsregi, hvor de jo hele tiden kigger på scenarier og kigger på muligheder og drøfter det. Det kan man jo også læse i medierne, at de holder møder indimellem, eller i medierne, de holder møder indimellem. Og der bliver jeg selvfølgelig briefet af Carsten i forhold til, hvad det er, de får diskuteret, og hvordan status er, og hvordan de ser på mulighederne for at komme i gang, og hvornår. Og det er klart, det er jo hele tiden noget, som vi skal bruge i vores tilrettelæggelse af træningen med spillerne. For det er klart, jo tættere vi kommer på, jo vigtigere er det jo, at vi både at vi kommer til at træne sammen og med bold, men også at vi skruer den fysiske træning ind, sådan at det minder mere om kamptræning, hvor det indtil nu har været sådan lidt mere, lidt længere løb, lidt længere perioder og knap så intensivt, fordi det er det, vi føler, der er behov for lige nu. Og så kører vi på med noget mere intensiv træning selvfølgelig, når vi nærmer os, at vi skal i gang igen. Så det er vigtigt for os at vide, hvordan ser perspektiverne ud, og hvad er scenarierne. Så det følger vi meget med i, og der er jeg fint informeret at se det hele vejen igennem. Har du selv en foretrukken model for, hvordan det skal afgøres? Altså, synes du, det vil være mest fair, men det er svært at tale om fair i den her situation, med mindre sæsonen selvfølgelig bliver spillet til ende. Men er det det, eller kan man spille sæsonen til ende med nogle færre kampe? Skal den afblæses nu? Hvad tænker du om det? Og der er ingen tvivl om, at jeg synes jo, ud fra en sportslig betragtning, så synes jeg så tæt som muligt en afvikling, som vi svarer til en normal sæson. Det vil sige, hvis det overhovedet kan lade sig gøre, synes jeg, man skal spille alle kampe. Også selvom det måtte betyde, at det bliver et lidt sammenpresset kampprogram. Og nu har vi jo heldigvis fået muligheden for at spille lidt længere. Jeg tror ikke, der bliver meget sommerferie for nogen i den her branche faktisk. Jeg tror, at den nuværende sæson bliver vel afsluttet relativt tæt på, hvis jeg skal starte den nye sæson. Men det er jo, jeg synes, det er sportsligt, at det er det bedste, at vi får afviklet kampene. Kan vi så ikke afvikle alle kampene, fordi det bliver for presset rent tidsmæssigt? Jamen, så må man jo kigge på og se, om man kan korte det lidt ned. Altså, jeg ved, der har været tale om det her med et eventuelt mesterskabsslutspil, hvor man vil nøjes med 5 kampe, så man møder hinanden 1 gang i stedet for 2.
Men jeg foretrækker klart, at vi får spillet kampen og helt så mange af dem som muligt, og så må vi presse programmet lidt sammen, hvis det bliver nødvendigt. Det er så udsigterne for at afvikle selve kampene, så er der måske nok lidt længere udsigter til at få afviklet kampe med tilskuere på tribunen. Det har jeg også læst, der har været sådan lidt debat omkring, jamen er det overhovedet værd at spille turneringer, hvis ikke der kan komme fans? Vi synes jo selv, vi er meget vigtige på stadion, men hvad tænker du om hele den debat, det der med at skulle spille fodbold uden fans? Ja, men altså, jeg synes også, fans er rigtig, rigtig vigtige. Det synes jeg. Jeg synes, det er et kæmpe tab. Vi prøvede det jo en enkelt gang op i Nordsjælland at spille uden fans, og der er en kæmpe forskel. Så vi vil rigtig gerne have fans på stadion, og det tror jeg, alle gerne vil. Det er klart, hvis man står i en afvejning på et tidspunkt og skal sige, jamen altså, nu kan vi komme til at spille kampene, men det kan ikke blive med tilskuere, skal vi så lade være med at spille dem. Og det tror jeg, altså det synes jeg så ikke, man skal, fordi der synes jeg, at hensynet til en sportslig afvikling tæller rigtig, rigtig meget. Jeg skal også huske på, at der er også noget økonomi i det, i forhold til TV-aftalen, og uden at jeg kender nogen former for detaljer, så kunne jeg da forestille mig, at det bliver nemmere for klubberne at få de TV-penge ud, hvis de bliver spillet i kampene, og TV-selskaberne kan vise dem, og have deres reklameblok, og sådan er det jo med økonomien, frem for hvis vi ikke spiller dem, men det er klart at foretrække at få... Og få tilskuere, og jeg synes da også, at hvis vi kan afvikle turneringen, og man siger, jamen hvis vi venter 14 dage, så får vi tilskuere på, vi kan stadigvæk nå at afvikle det, så synes jeg, at man skal gøre det. Men det er klart, at man bliver lidt presset af tiden på et eller andet tidspunkt. Og jeg er også lidt skeptisk tvivlende over for, om vi får lov at tage tilskuere ind i stort tal, sådan lige på den helt korte bane. Men Brøndby-fans, det er jo nogle... Det er jo nogle gavetyper. De skal nok finde på noget og finde deres måde at støtte klubben på. Og det seneste er, at de er gået sammen om at simpelthen tømme Brøndby-shoppen for at sikre nogle penge i kassen til klubben, nu hvor man ikke kan komme på stadion. Overrasker det dig at høre? Jeg bliver snart ikke overrasket over de der fans. Jeg synes, de er fantastiske, og de gør et kæmpe stykke arbejde og har et kæmpe hjerte for klubben, og det synes jeg synes, det er helt fantastisk. Altså, det ser man ikke nogen andre steder i Danmark, og det bifalder vi, og det synes vi er helt fantastisk, og det er ikke noget, man bare kan forvente, så det er et kæmpe cadeau for alt det, der bliver gjort, det må jeg sige. Når I nu forhåbentlig inden for den nærmeste fremtid lige pludselig bliver kaldt tilbage på arbejde sådan rigtigt og kan træne og kan se frem til nogle kampe, hvad bliver din fornemmeste opgave så i forhold til den trup, du får tilbage? Og der er noget fysisk arbejde, som selvfølgelig er blevet vedligeholdt, men uden bold i samme grad som normalt, og så er der også noget mentalt, forestiller jeg mig. Ja, det er jo en situation, som ingen af os har prøvet før, sådan for alvor, fordi man kan selvfølgelig sammenligne det lidt med, når man kommer tilbage fra en lang ferie. Det kan være december-januar-ferien, eller det kan være en sommerferie, men de er ikke engang så lange som dem her. Og det, vi skal forberede os på, det er, at vi formentlig ikke vil have lige så god tid, som vi har i de perioder, til at træne spillerne op og gøre dem klar til at spille kampe. Så derfor er det selvfølgelig rigtig vigtigt, at de holder sig i gang nu, men ellers så gælder det jo om, tror jeg, når vi får dem ind, primært at arbejde rigtig meget med bold, så de får den her føling og fornemmelse. Alle de her fodboldbevægelser, som du ikke kan lave, når du løber en tur, og heller ikke selvom du laver intervalløb og løber stærkt, alle de her stop og vendinger og alle de her ting, orienteringsevnen samtidig med, at du spiller. Det bliver sådan nogle ting, så det bliver meget spilrelateret, tror jeg, det vi skal lave. Og der er jo også en øget risiko for, at der opstår skader. Og derfor skal vi også passe lidt på, når de så møder ind, at vi ikke går for hårdt til værks. Og derfor er det egentlig vigtigt for os, at vi det kan godt være, at vi måske kan vi jo komme til, det ved man ikke, at træne i lidt mindre grupper måske på et tidspunkt. Også før, at alle bliver kaldt ind på én gang, og det kunne også være noget af det, der kunne hjælpe os til at komme tættere på og altså være tæt på en kampform lidt hurtigere. Ja, fordi der er jo det her scenarie med, at I kan møde ind til træning, og så skal I lige pludselig frem imod at spille rigtig mange kampe på rigtig kort tid, efter ikke at have lavet noget i meget, meget lang tid. Altså, den her udfordring, du kommer til at stå over for nu, var nok ikke en, du havde forberedt dig på, da du blev ansat som Brøndby-træner. Der var alle mulige andre udfordringer, men er det i virkeligheden noget af det sværeste, du har prøvet i karrieren?
Ej, altså jeg tror egentlig, at det med at få dem bragt i form, tror jeg egentlig nok, vi skal få relativt godt styr på. Altså jeg har en rigtig dygtig fysisk træner, som hele tiden følger dem, og de har jo deres GPS'er med hjemme og så videre, så vi kan stadigvæk følge dem og se, hvor meget de laver og hvordan de bliver belastet. Så den del af det, tror jeg egentlig nok, vi skal få styr på. Men det er klart, at der er også noget mentalt, og der er noget op i hovederne, for så har man været væk længe, og så lige pludselig så bliver det alvor igen. På ingen tid. Altså, jeg synes egentlig, vi var sådan i fornuftig gænge. Jeg synes, vi havde en fin preseason, og jeg synes, vi spiller som udgangspunkt nogle fine kampe, de første fire kampe, vi får spillet. Og på den måde, så kom det her break jo egentlig lidt, altså det kommer ubelejligt for alle, men jeg synes også, det kommer ubelejligt for os. Altså, nogle gange kan det faktisk være fint med et break, hvis man ikke lige synes, at tingene de kører, som de skal. Så man får lidt tid til at arbejde med det, men her kom det sgu ærligt talt lidt ubelejligt. Så det gælder jo om med det samme at kunne finde ind i den rytme igen. Og det er noget, vi ikke har prøvet før. Altså, det er det. Men altså, det er jo derfor, vi er ansat. Det er jo til at løse de her udfordringer, som opstår. Nogle gange helt uventede udfordringer. Og det er jeg sikker på, det skal vi også få løst. Ja, altså, jeg er ikke i tvivl om, at når spillerne kommer tilbage, så brænder de jo for at spille fodbold. Virkelig. Så på den måde bliver det jo friske spillere, sådan set både op i hovedet og i benene. Det er en ny situation, som du siger, for alle, også i dansk fodbold. Har du oplevet en eller anden form for sådan videndeling, eller bare det at have behov for at ringe til en kollega og høre, hvad gør I, Glenn, nede i Sønderjyske, eller et eller andet? Har der været sådan en kontakt? Ja, det gør vi jo. Altså, vi snakker jo sammen på kryds og tværs, og jeg ved også, at vi... Altså min fysiske træner har også æren der, har også snakket lidt med de andre klubber undervejs, og selvfølgelig så deler vi vores erfaringer, fordi som sagt, det er nyt for os alle sammen, og det er fint at få lidt erfaringer. På den måde så er vi jo kollegaer, synes jeg, i den her situation mere end vi er konkurrenter. Vi er selvfølgelig konkurrenter, når vi mødes i weekenden, men når der sker sådan noget som det her, så synes jeg, det er fint, at vi kan dele vores erfaringer med, hvad det er, vi har prøvet, og hvordan tingene har virket, og hvad man gør generelt i de andre klubber. Her til sidst, Niels, vi har kørt hen over den her coronapause et fast element på 3point.dk, hvor vi får spillernes anbefalinger. Netflix-serier, spil, film, hvad det nu kan være, vi har masser af tid til at bruge tid på lige pludselig. Ja. Har du nogle anbefalinger til de Brøndby-fans, der sidder derude? Jeg har ikke Netflix, skal jeg hilse at sige. Jeg har faktisk ikke nogen af de der streaming-tjenester. Det er sådan, det ved jeg ikke, hvorfor. Jeg tror ikke, jeg er ikke så meget til den slags. Så det er nok ikke nu, jeg skal sige Matador, som jeg i øvrigt er en serie, jeg synes, der er fuldstændig fantastisk. Men faktisk, tilfældigvis det er sjovt, du spørger. I går, der så jeg faktisk et første afsnit af en serie, en BBC-serie på DR-TV, der hedder World on Fire. Jeg har kun set første afsnit, men jeg synes egentlig, den var meget lovende. Jeg tror, den er i, jeg ved ikke, om den er i to sæsoner, og der er 7 afsnit. Det tager en time hvert afsnit. Og jeg tænker egentlig, at jeg skal prøve at se anden afsnit senere i dag, fordi jeg synes egentlig, første afsnit var udmærket. Så World on Fire på DRTV. Fedt, så kunne man alligevel få lukket en serieanbefaling ud af en ikke særlig seriescene mand, fornemmer jeg. Nej, det er jeg ikke. Det må jeg sige. Det er. Jeg ved ikke. Altså, jeg er ikke så meget. Jeg ser egentlig ikke så meget fjernsyn. Altså, jeg ser sport, primært fodbold, og så ser jeg nyheder. Men jeg er ikke. Jeg bruger ikke så meget tid på det andet. Det ved jeg ikke. Sådan er jeg åbenbart. World on Fire, den er noteret. Og Niels, tusind tak fordi du havde tid til at tale med mig. Jeg håber at vi snart kan tale sammen ude på stadion i stedet for, at vi kan komme i gang med sæsonen igen. Men indtil da, så fortsæt rigtig god arbejdsløst med de virtuelle møder og det resten. Tak for det. Tak for det. Tak for nu. Vel, tak.